Hej alle sammen, vi er mig og... Ja, hej. Ja. Folk jeg næsten ikke kan navnene på endnu. Så er det afgang til... Hvor fanden skulle vi hen? Dublin, ja. Dublin, det bliver fucking intenst. Jeg skal møde Irland, jeg skal vise ham eller hun en korttræk og alt muligt bullshit. Anyway. Så vi... Det er afgang, og vi sgu ikke, hvad der vil ske derhenne, men... Har du nogen idéer om, hvad der sker? Vi skal til Dublin, og sådan er det bare. Ja, og det er hvad der sker. Lakaj på YouTube. Ja, og husk at like og dele den her video. Husk at lave en irlander, sådan en rødhåret i. Jeg tror ikke, de findes i Irland. Jo. Der er kun rødhår i Irland. Er der det? Ja, 70% af irske piger, de er rødhårede. Ja. Så Mike, han har ikke en chance. Det er Asian. Det er negativt, ikke? Gingers have no soul, that's the problem. Der mister lige nogle subscribers. Ja, fuck it, men vi ses. Men Facebook, husk nu, Asian finder homo, ikke? Så det kan godt være, han har en chance. Husk det, vi ses, når jeg finder på noget andet. På vej til Dublin. Yeah. I know I didn't see anyone, did you? Okay. Så er vi sgu her. Irland. Dublin, I er her. Det var fucking på tid. Wait, what the hell? Are we driving on the left side? How do people drive cars without getting killed? They are getting killed. Oh yeah, I forgot. So if we're lucky, we survive. Look at that. They're all driving at the left side. You have to record a film. Hey, Mike. Please kill us. Touring across Wicklow tomorrow, perhaps, is that? No, Maybe Monday. I'm not sure if that's right or wrong. Monday. Tell him it's Monday. It's Monday. Yeah. Oh, good. So you'll have a day in a bit in Dublin City. So you'll have a lot to see before you take a little ride outside the city. And like one of the beautiful things about Dublin is we got the whole coastline. We've got a beautiful coastline. Some of the most beautiful beaches. You've got on the north side, you've got Pope Marnock, stunning beach. I actually wet, cold winter. So overall, I used to find I used to go down to Austria a lot, Switzerland, right across Germany, all that region of the world. But I used to find the difference of the cold. I mean, you could be 20 odd. The Irish have been lapping it up as such. Because, as I say, since 2006 we had such a summer. And I believe the same for yourself. In fact, I think Yes, the climate in what's that Copenhagen is pretty close to what Ireland is like. Looks familiar. So there you go, on your left is the River Liffey. And on the tour to County Wicklow, you will be shown the source of the River Liffey. Hey guys, we are in Dublin right now. Hvorfor snakker jeg engelsk? Ej, jeg vil have taget med. Yay! Siger jeg? Ja, tror jeg. Irland er en meget by. Ja, det er en meget by. Vejret er sgu fint nok indtil videre, det regner ikke. Så vi er på vej mod... Hvor er vi på vej hen? Ved jeg ikke. McDonald's? Ja, McDonald's. Nu skal vi smage noget irsk mad, eller noget irsk McDonald's. Jeg tror ikke, der vil være en stor forskel. Ja, det aner jeg ikke. Altså, vi skulle bare over til en stor stripperstang, som jeg ikke ved, hvor er. Ja, yes. Så vi går lidt rundt i byen, vi udforsker stedet. Der er mange irlændere her. Jeg har så ikke rørt en irlænder endnu, men jeg vil gerne. Det vil bare være lidt akavet sådan gå hen til en og
Oh my god, må jeg røre dig? Det var creepy, men... ja. Men vi ses igen lige om lidt, når vi er ved McD. Headbutt. This is the crazy panda. Se på det her træ. Og det er græs. Og som ikke må betrædes. Bare hold posituren. Okay. Eller sådan noget. Du gider ikke tage billede? Eller sådan noget. Okay, det er fint. Vi har en franskmand i Irland. Vi har 2 franske bøsser. Ja. Okay. Why you leave me all the time? Okay. Nej, ikke sådan. Det er Mike. Ikke sådan. Jeg vil også gerne have et billede, hvor I står. Mike, du filmer jo. And the president got some extra words for us. What is it? Very nice to panda. Yes, I definitely agree. Be a nice to pandas. Har du ikke mere? Så nu er det at spille med pandaen. Can't miss it. People will be queuing up outside. You can grab the fish and chips, and then you can eat them behind Christchurch Cathedral on the wall there. There's a wall to enjoy it outside. Nej, du skal ikke finde på mig, når jeg sover. Hvad? Ja, vi er alle trætte. Haft en hård dag i dag. Sidste dag, inden vi tager hjem. Vi har lavet en kæmpe party, ikke også? Det er scoreblik der. Ja, men nu er vi... Ja, vi er fandme trætte nu, og vi prøver at samle energi ind til at sove derovre. Energi til at sove. Jeg prøver at se, hvor træt hun er. Hun er allerede totalt høj. Ja, jeg prøver at se. Så nu vil vi falde i søvn og... Mike, de skal altså også godt se dig af.